I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Det er 75 år siden, at Danmark blev befriet den 4. maj 1945. Også her i Horne har vi mindesten rejst 2 år efter krigen i 1947. Her på Stendyssehøjen, en kunstig høj, som Bæk Meilvang, der ejede gården dengang, lagde jord til og hjalp med etableringen af med granitsøjler ud mod marken og mindestenen her, hvor der står. Mindesten 5. maj 1945. Bladet, som herren de ville, vendte sig tit, når det gik Danmark ilde, vendte sig blidt. Som en fast tradition, så sætter man lys i vinduerne den 4. maj om aftenen. Det gør jeg selvfølgelig også i Højrup Hus her i Horne. I alle de små bondehusvinduer, der er sat små lys op, som er klar til at blive tændt i morgen aften kl. 20.36. Præcis på det tidspunkt, hvor frihedsbudskabet lød direkte fra radioen i London. Men i år, der sender jeg direkte, så du kan følge med i lysene. Og jeg kan tage også en tur rundt i byen og se, om der er andre lys i vinduerne her i Horne. Og så har jeg sendt også et par gæster igennem på telefonen. Så følg med livestream på Facebook allerede fra klokken cirka 18-19 stykker og aftenen igennem. Velkommen til og tillykke med befrielsen. Ja,